Halløjsa. Vil du lære, hvordan man programmerer 2 Lego-tog med Powered Up til at køre frem og tilbage på en strækning med krydsningsspor i midten? Så hæng på. Powered Up Hobbystand. I denne tutorial benytter vi 2 tog bygget af følgende Powered Up komponenter: hop, togmotor og farvesensoren 88007. Først starter vi Powered Up appen. Jeg kører med dansk sprog, men det er ikke så vigtigt. Laver et nyt projekt. Kalder det Train 1. Vælger programmering. Så starter vi med at lave 10 globale variabler. Den brokker sig over, at den ikke kan finde en hop. Det er lige meget. Det er fordi, jeg ikke har tændt dem endnu. En lille note. Hvis du ikke kan se alle symboler, er det fordi, du skal vælge 3 klodser hernede. Så kalder vi variablerne E, F, I, J, K, L, M, N, O, P. E er minimumtid, der skal ventes ved et stop. Vi sætter den til 0 sekunder, så nogle gange kører toget lige igennem. F er maksimumtid, der skal ventes ved et stop. Vi sætter den til 9 sekunder. I den endelige version kan toget dog godt vente længere, hvis det næste skinnestykke er besat. I er hastigheden, når toget forlader grøn. Vi sætter den til minus 25. J er hastigheden, når toget forlader rød i samme retning, i retning fra grøn mod gul. Vi sætter den til minus 24. K er hastigheden, når toget forlader rød i retning mod grøn. Vi sætter den til plus 24. L er hastigheden, når toget forlader gul. Vi sætter den til plus 25. Hastigheden kan være mellem minus 100 og plus 100. Det er vigtigt, at alle hastighederne er forskellige på grund af den måde, programmet bliver lavet. Men 24 og 25 er reelt den samme hastighed, så det er ikke noget problem. M, N, O og P bruges til at se, om et skinnestykke er besat eller ej. Så laver vi et nyt underprogram. Vi tilføjer noget, der bliver kørt, så snart underprogrammet bliver kaldt. Så laver vi en global variabel, der hedder, hvad der måtte stå i parameter 1. Det svarer lidt til pointers i nogle programmeringssprog. På den måde kan vi kalde det samme underprogram flere gange, men stadig have en unik variabel i hvert kald. Denne variabel vil indeholde hastigheden, som toget kører med. Parameter 2 indeholder starthastigheden, som toget skal køre med. Så laver vi en forever loop og putter denne her ind, der sætter motorhastigheden. Parameter 1 er, hvilken hop toget har. Motor sidder altid på port A, og motorens hastighed sættes til, hvad der står i variablen. Så ændres den variabel, vil motorens hastighed ændre sig tilsvarende. Lad mig lige vise, hvorfor vi har hastigheden i en variabel. Som jeg har forstået dokumentationen, så burde denne funktion returnere hastigheden, som motoren kører med. Men jeg kan ikke få den til at virke. Dette lille program sætter hastigheden på motoren til 50, venter 1 sekund, og sætter så hastigheden på motoren til den hastighed, som motoren allerede kører med. Man skulle tro, at motoren vil køre videre med uændret hastighed. Men den stopper bare. Måske gør jeg noget galt, måske har jeg bare ikke forstået denne funktion, eller måske virker det bare ikke. Så den funktion har jeg valgt ikke at benytte. Tilbage til vores underprogram. Så tilføjer vi, at når en sensor registrerer en farve, så skal der ske noget. Og sensoren sidder på port B på samme hop. Variablen med togets hastighed skal ændres til, hvad der står i I-variablen, altså minus 25. Og når toget kommer til den anden ende, skal togets hastighed ændres til, hvad der står i L-variablen, altså plus 25. Så skal vi tilbage til hovedprogrammet. Her skal vi sørge for at kalde underprogrammet 2 gange, en for hvert tog. Det første tog sidder på første hop.
det er 0. Det andet tog sidder på den anden hop, det er 1. Og starthastigheden sættes til -1 på den ene og +1 på den anden. Det er ikke nok til, at toget begynder at køre, men vil gøre, at toget starter med at køre i hver sin retning, når programmet engang er færdigt. Så skal vi have tilsluttet de 2 hops. Første er på, den anden hop vil ikke helt som jeg vil. Sådan, så er vi klar til at teste. Det var en grøn tile, jeg havde brugt, ikke en blå. Jeg har haft mest succes med at benytte grønne, røde og gule tiles. Det er en god idé at sikre sig, at sporene ikke bliver opfanget af sensoren, som en af de farver, man har valgt. Her kan man se, at med de grå skinner og gråt underlag, så opfanger sensoren ofte underlaget som sort. Så sorte tiles er en dårlig idé at vælge. Hvis jeg havde det hvide bord under skinnerne, så opfanger sensoren pludselig også både gul, blå og hvid. Det er derfor, jeg har valgt at have et gråt underlag under mine skinner. Ind og ret farven fra blå til grøn og prøv igen. Først med et tog. Det virker fint. Frem. Og tilbage. Frem og tilbage. Så med 2 tog. Frem. Og tilbage. Ikke det bedste resultat. Lad os tilføje, at toget holder stille, inden det kører videre. Mellem 0 og 9 sekunder, som defineret i E og F-variablen. Og vi kopierer hele denne, retter farven og ændrer I til L. Væk med denne. Lad os prøve at køre programmet igen. Ikke det bedste resultat. Der sker ikke noget. Et lille skub. Et lille skub til. Problemet er, at sensoren bliver ved med at opfange den samme farve, så lige så snart toget begynder at køre, så stopper det igen. Her er en lille demonstration af problemet. Sensoren opfanger en farve og udfører nogle handlinger. Så snart de handlinger er udført, så opfanger sensoren farven igen og udfører de samme handlinger igen. I vores program bliver der holdt en pause på mellem 0 og 9 sekunder, og toget kommer derfor aldrig i gang, så længe sensoren er over farven. Det kunne eventuelt fikses ved at bruge denne funktion i stedet. Det vil dog gøre, at toget altid skulle starte på den samme farve, da farverne så bliver nødt til at komme i den rigtige rækkefølge. Jeg vælger dog at løse det på en anden måde. Ind og ret programmet. For den grønne sensor her, hvis hastigheden er 0 eller I, altså -25, så ved vi, at vi allerede har kigget på den sensor. Det var derfor, det var vigtigt, at alle hastighederne var forskellige, altså både 24 og 25. Selvfølgelig kunne vi have lavet det anderledes med flere variabler, men nu laver vi det sådan her. Så gør vi det samme for gul som for grøn, og ændrer I, altså -25, til L, altså +25. Og smider den gamle væk. Lad os prøve nu. Først med et tog. Frem. Og tilbage. Det virker fint. Så med 2 tog. Frem. Og samme sted. Knap så godt. Lad os tilføje, at der skal ske noget i midten, når toget kommer til rød. Vi starter med en kopi. På samme måde skal vi kun gøre noget, hvis hastigheden hverken er 0, J, altså -24, eller K, altså +24. Det er de hastigheder, som toget kan have, efter at have været ved rød.
Bemærk også, at starthastighed på de to tog har vi sat til enten -1 eller +1. Hvis vi havde sat det til 0, vil toget aldrig starte ved rød. Og fordi den ene er positiv og den anden er negativ, vil de starte med at køre hver sin vej. Så skal vi se, om toget kører den ene eller den anden vej. Altså om hastighed er under eller over 0. Under 0 er, at vi kører fra grøn til gul, og vi skal bruge variabel j, altså -24. Over 0 er fra gul til grøn, og variabel k, altså +24. Lad os prøve det. Først med et tog. Frem, stop, frem og tilbage. Så kører det. Nu stopper vi også i midten. 2 tog, frem, stop, frem. Virker det? Nej, ikke nu. Lad os få et tjek, så et tog ikke kører til en endestation, hvis et andet tog er der. Vi bruger de globale variabler m til grøn ende og p til gul ende. 0 hvis sporet er ledigt, 1 hvis det er besat. Så når toget kører fra grøn ind på rød, så ved vi, at grøn er ledig. Og når toget kører fra gul ind på rød, så ved vi, at gul er ledig. Og når toget forlader rød, så bliver enten grøn eller gul besat. Bemærk, at M og P står omvendt her. Nu skal vi sørge for, at toget ikke kører, før sporet er ledigt, så vi laver et loop, der kører, så længe variablen ikke er 0. På den måde kan toget altså godt komme til at holde mere end de 9 sekunder. Lad os droppe testen med et tog og bare prøve med 2. Ja, det virker. Nej. Hvis du kan leve med, at togene en gang imellem bomber ind i hinanden på midten, så kan vi kalde det en succes. Men lad os fikse det. Vi skal have med, om de 2 røde midterstykker er besat. Vi bruger N til stykket fra grøn til gul, og O til stykket fra gul til grøn. Og 1 er stadig besat, og 0 er ledig. Så vi skal bare have nogle løkker i grøn og gul, der først starter toget, når den rigtige variabel er 0. Nu ser underprogrammet sådan her ud. Lad os springe ud i det og prøve med 2 tog. Smukt. Så spiller det. Men hvad sker der, hvis vi stopper programmet og starter det igen? Ikke noget godt, hvis vi får stoppet toget midt i det hele. Starthastigheden er kun -1 eller +1,
så toget begynder kun at køre, hvis det starter ved en farve. Vi kunne ændre det til f.eks. minus 26 og plus 26, så kan toget starte alle steder. Problemet med det er dog, at programmet ikke ved, hvor toget er, når det starter, så vi risikerer sammenstød eller afsporing. Men hvad hvis vi i stedet laver en stopknap, der altid stopper togene i midten? Vi tilføjer bare noget kode, der kun bliver kørt, når man trykker på det, og som sikrer, at N og O er besat, før vi stopper programmet. Så skal vi bare sørge for, at de røde tiles er lange nok, så sensoren stadig er over noget rødt, når toget er stoppet. Lad os prøve at starte og stoppe et par gange. Smukt. Så skal man bare huske at stoppe togene på denne knap, i stedet for at benytte stopknappen oppe i højre hjørne. Noget jeg selv har glemt en del gange. En lille forbedring, jeg fik lavet til sidst, var at fikse problemer, hvis togene startede i enderne, altså på grøn og gul. Vi skal lige tilføje, at sporet er besat, når toget starter der. Tilføjer, at M skal være 1 på grøn, og P skal være 1 på gul. Og så kan der også være problemer med, at de globale variabler først bliver sat efter programmet er startet. Vi kan fikse det på denne måde. Bricklestone. Jeg håber, at du har fundet denne tutorial brugbar. På gensyn.